Hej og velkommen til. Jeg hedder Peter Bydekær Knudsen. Jeg underviser i kemi på VUC Holstebro i Struer. Jeg vil lige lave et lille forsøg nu her, hvor jeg prøver at finde ud af, hvor meget af sådan noget klor, der er i sådan en effekt klorrens, som jeg har lige her. Og det jeg gør, det jeg har gjort indtil nu, det er, at jeg har taget 10 ml af min effekt klorrens og overført til sådan en 260 ml konisk, eller målekolbe hedder den her. Så har jeg fyldt op med vand til stregen. Det jeg gør nu, det er, at jeg tager 25 ml af den her fortyndet og overfører til en 100 ml konisk kolbe. Og det betyder, at jeg i hvad jeg har, hvad der svarer til 1 ml af min, kan man sige, klorrens. Hvilket jo ikke er synderligt meget, men forhåbentlig nok til, at jeg kan se mit forsøg. Det er vigtigt, når jeg fylder pipetten, at jeg sørger for at fylde den herop til den streg, der sidder lige her, og ikke højere. Fordi hvis jeg kommer til at suge højere, så risikerer jeg at suge noget af min væske op i min pipettebold. Og så vil både bolden og prøven være ødelagt. Jeg suger lige lidt over, fordi så kan jeg lige tømme den ud, så bunden af boblen står præcist ved stregen. Der. Og det overfører jeg nu til her, min 100 ml koniske kolbe. Og jeg vil bare lige sige, at hvis man trykker på A på pipettebolden, det kan I ikke se her, der er et A på toppen, så kan man trykke bolden sammen. Og så kan man, lige nu der trykker jeg på den, der hedder E. Det er den stus, der sidder ude på venstre side. Eller højre, afhængig af selvfølgelig, hvordan man vender den. Og så kan jeg tømme den. Og hvis jeg skal fylde den, så skal jeg trykke på den, der hedder S, der står under bolden. Så det er sådan den måde, man lige praktisk bruger sådan en pipettebold her på. Godt. Jeg har nu fået tømt det meste ud. Jeg kan lide det de sidste par. Sådan der. Der sidder en lille smule tilbage, men det skal det gøre. Så her har jeg nu 25 ml af min opløsning. Kloropløsning. Det jeg gør nu, det er, at jeg tager og tilsætter et halvt gram natrium, kaliumhydrid hedder det. Og i grund til at tage det er fordi, at jodidionerne står ligesom klor i grundstoffens periodesystem i hovedgruppe nummer 7. Og jod står under klor, og det betyder, at jod, eller diklor, kan stjæle elektroner fra mine jodidioner heri. Sådan der. Jeg skulle meget gerne få sådan en meget karakteristisk mørkebrun farve nu her, fordi at det er et tegn på, at jeg har jodidioner sammen med diklor. Nu vil jeg lige skylle den her, for lige at få det sidste smule med herover i. Det kunne jeg jo også meget passende gøre her. Det betyder egentlig ikke noget her, at jeg nu fortynder den yderligere, fordi man kan sige, at stofmængden er den samme, uanset hvor meget vand jeg nu hælder i. Det er også derfor, at jeg skal tilsætte. Det her, det var som sagt natriumhypoklorid. Eller, det har jeg ikke sagt, men det er natriumhypoklorid. Og det indeholder diklor. Med det her diklor, for at det kan blive opløst i vandet, har man lavet det rende igennem en natriumhydroxidopløsning, altså en base. Og det jeg gør nu, det er, at jeg tilsætter noget syre, noget svovlsyre, fordi at på den måde neutraliserer jeg den her base. Og får omdannet alt mit diklor, eller alt mit hypoklorid til diklor, og derefter kan mit diklor så reagere med mine jodidioner. Og nu ved jeg ikke, hvor tydeligt det var i videoen, men jeg kunne tydeligt se, at den her den faktisk bliver en lille smule mørkere. Det jeg skal nu, det er, at jeg skal titrere det med natriumthiosulfat. Og der gør jeg det, at jeg tager og fylder en burette, det er sådan et glasrør, jeg har her, med natriumthiosulfat, som er en koncentration på 0,1 mol per liter. Og jeg skal lige have den nulstillet. Og der er det vigtigt, ligesom med pipetten, at man aflæser i øjenhøjde. Man behøver ikke starte præcis på 0. Det vigtige er, at man ved præcis, hvor man starter. Jeg foretrækker altid at starte på 0. Det er sådan en ting, jeg har. Så det jeg gør nu, det er, at jeg skal titrere den her. Og jeg zoomer lige lidt ind, så man kan følge med lidt mere i, hvad der sker med farverne. Jeg har altså nu en opløsning, der er mørkebrun. Og tænder lige så forsigtigt for magneten her. Nu drypper jeg natriumthiosulfat ned i den, og thiosulfaten reagerer med diod og danner jodidioner. Det betyder også, at det diod, jeg har heri,
jamen det vil jo så omdannes til de farveløse jodidioner igen. Og jeg kan lige så godt lade den her dryppe lidt langsomt. Jeg vil kunne se det ved, at farven lige så stille begynder at aftage, når den her reaktion den begynder at ske. Og man kan sige, at det vil være svært for mig, på trods af, at denne her triiodid, som er jodidionerne bundet til diod, har en farve, så er det svært for mig at se ekvivalenspunktet. Derfor skal jeg, når farven er aftaget, og jeg har fået sådan en lysegul opløsning, tilsætte en indikator for diod, og der er jeg så heldig, at stivelse laver sådan et, man kalder det faktisk et blåsort kompleks, hvor den binder diod. Og nu kan jeg så titrere lige så langsomt og få det sidste her, den sorte farve, til at forsvinde. Der kan man godt risikere, fordi stivelsen er svær at opløse, også, at der kommer nogle få sorte klumper. Men det havde jeg heldigvis ikke. Så jeg har brugt 2,1 ml af min natrium-thiosulfatopløsning på 0,1 mol per liter til de her, den her klorholdige blegevand, til den 1 ml. Så bare lidt hurtig hovedregning, uden at jeg selvfølgelig kan sige noget, så kan man sige, at den vil ligge med en koncentration på omkring 0,2 mol per liter. Det skyldes højst sandsynligt, og det er en relativt lav koncentration, hvilket højst sandsynligt skyldes, at det her klorholdige blegevand er af en noget ældre dato, og derfor burde kasseres. Der vil også tit skulle have en holdbarhedsdato på sådan noget her. Både fordi man kan sige, at den her plastikbeholder, som den kommer i, jo ikke holder for evigt, men også fordi, at man kan sige, at mærkningen faktisk har ændret sig, men også fordi, som man kan se, jamen noget af det her diklor, den blegeeffekt, der er i det her, det vil simpelthen forsvinde med tid. Så man kan sige, men det er en god idé at skifte sit rengøringsmiddel, hvis man ikke får det brugt selvfølgelig, efter noget tid, som ofte vil stå på flasken.